De smider sgu med faldskærmssoldater. Jeg ved ikke, om man kan se dem på videoen. Og man må kan fornemme det. Så sgu hyggeligt, vi er på vej ind. Vi har siddet og fisket på Limfjorden her i et par timer nu. Thomas kom forbi. Og så et par andre gutter. Og det var rigtig lækkert. Og vi har fået en halv spand sild. Men ikke bliver fanget en 20-30 stykker hver, eller sådan noget, jeg tror. 20 måske. Det er i hvert fald lækkert. Stor og fin sild. En lækkerier.